er faktisk ret behageligt at have en par ryg på. Det er ligefrem sexet. Det må være det, der gør det så dejligt, Morten. For nogle anti-gayfag-piller. Jeg fik fandme smadret min hånd godt og grundigt op mod den port. Det var da her nice bare at stå der og beordre folk om at åbne porten. Hum. Så er der bare det der akavet øjeblik, hvor alle bare stiger på mig og Morten. Skal jeg danse nu? Så jeg også for øjne, at vi løb hen og greb ind for struben og klakke lige ud af dem. Så gør det om halsen, eller lad være med at stikke fingrene i deres mund, som jeg kom til at gøre ved Mads Orlof. Og hvis man bliver bedt om at spille retard i videoen, så gør man det fandme med manér. Man går lige om bag Rasmus Frost og giver ham en handy, som åbenbart er blevet kottet ud af videoen. De har kottet vores pornoscene fra! Og ja, det her er Bettina. Eller bedre kendt som en, der undslap fra en psykiatrisk afdeling. Stjal et kamera hos en kamerabutik, og nu er jeg på fri fod. Jeg kan da også lave den her der. Og hvis jeg putter min peruk på, så er jeg lige til at komme over. Jeg ville også have ønsket, at I kunne have set det, der skete backstage. Om det var Morten eller Mads, der væltede omkuld, husker jeg ikke lige. Men lige pludselig ligger de to oven på hinanden på gulvet. Det resulterer så i, at en pige får et grineflip, og det hun står og drikker, det spytter hun op lige i ansigtet på hende, der står ved siden af. Prøv lige at se, hvor badass jeg ser ud her. Hold kæft, mand. Rækker det ikke til en Oscar eller hvad? Tak. Hvad fanden er det for noget plastik? Noget? Er det det eneste, jeg er værd? Vi gør, hvad vi gør, vi er det, der lader os flot. Det er de unge.